Her er Pia. Hun er 20 år, og hun vil gerne finde et hus. Hun er vikar på en skole, og hun leder lige nu efter det perfekte hus i klasselokalet. Det her hus er perfekt. Sådan starter historien om Pia. I dag har Pia og ejendomsmægleren været ude og kigge på Pias nye hus. Det er et virkelig fint hus, men hvad koster det så? Det er cirka 1,9 millioner, men vi kan godt sætte prisen lidt ned. Jeg synes, det er en rimelig pris, men jeg vil lige tænke over det. Hej, hej. Hej. Pia finder ud af, at huset er lidt for stort af hende, men hun synes alligevel, at det er rigtig flot. Så hun vælger at ringe til en mand, der også har kigget på huset. Hej Lars. Jeg har hørt, at du også har kigget på huset. Jeg tænkte på, om vi kunne mødes. Jo, på søndag. Hej. Hej Lars. Jeg har regnet på det, og jeg tænkte nu, hvis vi nu deler 1,9 millioner i 2 og låner 950.000 af banken, skal vi bare hver år betale 200.000 til banken, og så skylder vi efter et år 8.350. Ja, men jeg synes, det ser meget godt ud. Det kunne vi godt finde ud af. Det kan vi godt have en aftale om, men vi skal lige snakke med bankmanden. Ses. Hej. Hej. Jeg vil gerne tale med dig om økonomi. Lige et øjeblik. Du bare sætte dig ned. Nej, det passer vist ikke. Ja, hvad så? Jeg vil gerne låne 950.000 til et hus, som jeg deler. Hvor lang tid skal det lån være? Det skal helst være på 10 år. Jeg skal lige finde ud af her. Jeg regner på det. På 10 år, siger du. Det kan vi godt finde ud af. Ja. Så du skal bare simpelthen komme med startpengene, og så køre det. Ja. Så vi skal lige have skrevet en kontrakt her. Vi lige skrive under. Der. Ja. Ja, det er fint. Tak fordi du kom. Hej. Hej. Hej, det er Lars. Jeg vil bare fortælle, at jeg har fået pengene fra banken. Ej, har du fået det? Ja. Ej, hvor godt. Ja. Jamen, skal vi så ikke måske så ud og fejre det så? Og det kan vi godt finde ud af. For jeg har faktisk også fået det. Ej, har du? Ej, hvor fed, Er det mand. rigtigt? Ej, Har jeg? ej. Ja. Det bliver perfekt, det gør. Jamen, det bliver jo dejligt. Nå, men vi ses. Jeg skal altså lige smutte. Jamen, det er i orden. Ja, det skal jeg også. Vi ses, Lars. Ja, vi ses, Pia. Hej.